Hvad sker der for dem? Jeg kan ikke se, hvem ham manden i sportsjakken er. Jeg kan heller ikke se, hvem ham sønnen er. Jeg kommer der ikke mand. Altså hende der, ikke? Hun er jo på et umuligt arbejde. Ja, hun er det. Hun skal styre 12 heste selv. Men ved du... Christina, hun er bare klar til at gå. Sheila redder barnet. Det var godt, det der. Tille, hun er den gode mor. Ja, det vil Men altså, nogen vil bare ikke bare blive stående der. Jeg vil gerne have hesten hjem. Men prøv at se, jeg kan godt forstå dem der inde i hytten, de er kommet ud der, fordi det gik ligesom i deres have. Ja. Og prøv at tænke på, hvis man, når man lige har anlagt have. Hallo? Leila, mor. Hun kan være barnevogn. Hvad? Hende der i den røde jakke godt, det er Christina og Jesses datter. Hun er den sødeste lille Hun smuk. ser virkelig også smuk ud. Ja, Med mørk hår. Hun er så sød. Til en lille dreng, nu skal jeg bare ind og se. Nu får jeg fra noget. Jamen, det er jo virkelig Bare jeg farligt. sætter til faren. Nå, det er sgu da Yes. Ja, det er faktisk, men det kunne jeg heller ikke se før. Nej. Så spiser den lige lidt af spanden. Men jeg ved, hvor de bor henne, de her heste virkelig. Det burde Nede være hvor nede, er nej, der? fordi det er dernede, han bor. Men hvor? Nede på Nørrebro. Det er bare en. Men det er jo der, hvor... Er det ikke... Nej, jeg tror, det var Chicago. Men hvorfor er der så kun nogen af dem, der rendte ud? Ja, det er det, fordi de andre er lidt De andre, ligeglade. de er Hej, Signe. Christina, hun er da sød pige. Eller hvad hun hedder? Christina og Yes. Sebastian og Camilla. Nej, altså datteren. Nej, hvad hedder moren? Camilla. Hun er rigtig sød. Jeg fatter ikke, hun gider hjælpe dem. De skulle bare have lov til at blive med det. De ødelagde